og vi skal lige gå søndagsprogrammet igennem. 9:55 transmitterer vi højmessen i Haste Kirke i Aarhus. Prædikant er sognepræst Jette Holm, og ved orglet sidder Karen Ehlers. Kl. 14:20 transmitterer vi det vesttyske Formel 1 Grand Prix på Hockenheimbanen. 16:30 kommer 6. del af den engelske familieserie Flammetræerne i Tika. 17:20 ser på tegnsprog om tegnefilm H.C. Andersen og Odense. Og 17:35 genudsender vi portrættet af sangerinden Birthe Kjær. 18:20 nyheder fra Tekst-TV. Og 18:30 fjernsyn for dig, andet afsnit af Prinsen, der glemte at være prins, af Thomas Winding. Og kl. 19 får vi en ny historie med Batman. 19:30 TV-avis og søndagens sport. Kl. 20 sidste afsnit af den amerikanske serie om Sankt Peter den Store. 21:30 mindes vi Elsa Gress, der døde i mandags. Vi genudsender en portrætsamtale fra 1971 med Elsa Gress og Dan Tjernia. Kl. 22 er der sommerkoncert, italiensk operamusik, solister er Gita Maria Sjøberg og Peter Lindros, Radiosymfoniorkestret spiller dirigeret John Fransen. Og 22:35 mød dig selv i døren. Det er en udsendelse fra serien Nordiske Profiler, et møde med den norske filminstruktør Vibeke Lykkeberg. Og vores godnatbillede fra det gamle Køge. I Vestergade i Køge ligger